så løfter man hovedet og retter sig op. Jeg tror, det er ligesom, hvis man var i en ørken, så er det ligesom en oase. Med farver og plads. Så synes jeg, det er sjovt, det hedder Den Røde Plads. Ligesom i Moskva. Kommunisternes helligste sted. I gamle dage, ikke? Og der boede mange kommunister her i gamle dage. Så det synes jeg er fint, den hedder Den Røde Plads. Det er en af de fedeste steder på hele Nørrebro. Der er hyggeligt, og det er ikke ligesom mange andre pladser. Ja. Jeg kan godt lide, at der er mange forskellige kulturer samlet på et sted. Der er slet ikke nogen sure mennesker. Nej. Der er så fedt. Er det glad? Fedt. Jeg var ude at gå med kæresten på et tidspunkt, og så var det ligesom om, man var et helt andet sted. Kinesiske skilte og så de der træningsøvelser, som jeg engang har set på en rejse til Tyrkiet. Og så opdagede vi lidt længere nede, at der er ting for 57 forskellige lande. Det der med at få noget liv ud i bybilledet, ikke, synes jeg er rigtig fedt. Altså, det er i hvert fald mit indtryk, at folk har taget det til sig. Det hedder, når man kører forbi her, så hedder det siger damen i bussen, 2.200 kultur. For der er sikkert mange, der bare cykler forbi, men hvis man lige stopper op og kigger sig omkring, så er pladsen utrolig alsidig, og der er mange sjove, små detaljer. Det er ligesom om, at hele verden er samlet på ét sted.